Unge Risse i år, og vi har mange flere vente fra hans fod. Men i den modsatte ende, ja, der ved Morsichen altså også, hvor målet står. Berg har mistet bolden her, men Randers kæmper godt videre, og den fight, den giver pludselig den her mulighed til Morsichen, og den chance lader han ikke gå fra sig. 1-1, og det er altså blot minuttet efter Lyngbys scoring her. Morsichen med hans andet sæsonmål. Lækker detalje for Berg.